Hej så, her kommer lidt fra den gyldne cirkel til nyhedsbrevet. Jamen, for cirka et halvt års tid siden, der nedsatte vi jo til generalforsamling en arbejdsgruppe, der skulle kigge på ny kultur og ny struktur, og det går bare mega godt, hvis vi selv skal sige det. Vi både i arbejdsgruppen, men også i bestyrelsen og i beboersgruppen har virkelig taget livtag med vores skyggesider, hvilket er faktisk ret sjovt, selvom det ikke lyder sådan, men vi er gået i gang med at kigge på den gyldne cirkels tærskelvogteraspekter. Den gyldne cirkel har jo også en tærskelvogter, der vogter vores tærskel til næste step i udviklingen, ligesom vi jo også har som enkeltpersoner. Og samtidig med, at vi kigger på den gyldne cirkels tærskelvogteraspekter og taler åbent om det og lidt humoristisk tilgang til det og arbejder med det i grupper og enkeltvis, jamen så arbejder vi også med det, beboergruppen, arbejdsgruppen og i bestyrelsen. Der er jo lidt overlap mellem de forskellige grupper. Og blandt andet har vi fået en skyggecoach på, der hjælper os med, hvordan vi arbejder med skyggerne gennem hjertet, og det er bare super spændende. Og der er en rigtig god stemning på gården. Der er en lethed, en åbenhed og en glæde, og vi oplever blandt andet, at der kommer flere frivillige, så det er skønt. God dag alle sammen. Hej hej.